Ifølge Jes Torup er farvens plastikbane som en svamp, så får du plantet rigtig græs. Som en svamp? Det er en mærkelig svamp. AaB glider som altid rundt, og bolden har underlig opspring på plastikpark. Lad Lego lave FCN's næste hjemmebane. Det ville sikkert være vildt nok, hvis Lego kunne lave plastikbaner. Det gad jeg da godt at se. FCN er akkumulerende plastik. Først får farven hjælp fra Brix, så kloner de FCM's navn, og nu plastikejer. FCN er lige med FCM minus historie. Vi har også lidt Danmarks Mesterskab og to pokaltitler, har vi? Hvad lyder det nu? Mathias Jensen, der sparker godt med begge fædre. Et debutant mål bliver det til. Fin sparkefinde og så lige et elegant. Og det er ikke Daniel!